Ifølge de officielle regler er Pride Fighting Championships et sted, hvor kampsportseksperter fra hele verden kan komme og teste deres færdigheder mod hinanden i en fair duel med så få restriktioner som muligt. Her kæmper rigtige mænd med hår mellem tænderne og Budweiser i blodet, hvor et spark på hovedet ikke er alvorligt, medmindre du får en bule på størrelse med en badebold, der kan skimtes fra det ydre rum. Reglerne er minimale, og derfor ender kampene som regel på grænsen til det frastødende. Spillet forsøger at mimikere denne barske realisme og de mange forskellige stilarter, bestående af blandt andet kickboxing, jiu-jitsu og endda pro wrestling. Nej, du vil hverken se Hulk Hogan eller Ric Flair i det her spil, heldigvis. Derimod finder du 25 professionelle psykopater med licens til at mishandle. Heriblandt kendte navne som Don Fry, Ken Shamrock og Wanderlei Silva. Hver eneste fighter har sin helt egen personlige kampstil. Nogle foretrækker spark og slag, mens andre hellere vil prøve at forvandle modstanderen til en menneskelig kringle ved hjælp af diverse smertefulde tekniske greb. Mange kampe ender faktisk med, at begge fightere ligger og ruller rundt på canvasen i et forsøg på at krølle hinanden sammen. Så hvis du har valgt en kickboxer, er der stor sandsynlighed for, at han hellere vil stå på benene og gå efter et knockout, frem for at ligge og spralle under en fed brasilianer. Man kan da sparke folk, mens de ligger ned, som alle mafiamedlemmerne derude sikkert vil værdsætte. Så på den måde gælder spillet om at kende sin fighter og finde ud af, hvilken situation, der passer ham bedst. I starten står man bare tæver løs på hinanden, indtil man finder ud af, at det faktisk kan betale sig at bruge knuppen. Ja, ikke til at modtage slag selvfølgelig, men til at tænke for en gang skyld. Computeren er faktisk en værdig modstander, men spillet er selvfølgelig bedst med en kammerat. De fire symbolknapper på controlleren styrer hver deres arm og ben, lidt ligesom i Tekken, men det er også det eneste, de to spil har til fælles. Jeg behøvede i hvert fald ikke at vide, at man kunne maltraktere den menneskelige krop på så mange forskellige og frastødende måder. En ting, der undrede mig, var manglen på realistisk skademodellering på karakterernes ansigter, især i et spil baseret på en så voldsom sport, hvor kombatanterne næsten hver eneste gang ender med en brækket legemsdel eller i det mindste en blodtud. Grafikken er dog generelt pæn med nogle nydelige 3D-modeller og nogle gode ansigtsanimationer, når kæmperne ligger og vrider sig i smerte eller de får en på hovedet. Spiludviklerne plejer gerne at gøre, hvad de kan for at forlænge spilværdien, blandt andet ved at belønne spilleren med diverse hemmelige præmier, der kan forlænge holdbarheden. Dette er ikke tilfældet i Pride. Det du ser er det du får, nemlig en typisk survival mode og en lidt sølle Grand Prix mode. Udover det, så er der også en simpel Create a Fighter mode, som ikke gør ret meget for replayværdien. Der er intet i vejen med selve gameplayet. Det er et fremragende spil i sig selv. Men spørgsmålet er bare, om det er nok til at holde dig foran PS2'en i mere end et par dage, før du bliver træt af at se på den samme ring, kamp efter kamp efter kamp. Hvis almindelige boksespil ikke har været voldelige eller varieret nok for dig, så er det værd at kigge på Pride. Du skal bare ikke forvente en masse hemmeligheder.